Vil I have mere energi og bedre sammenhold på arbejdspladsen? Forestil jer en arbejdsdag, hvor I får smil på læben og energi i kroppen, imens I arbejder. Prøv kollegamotion hos Viborg Familie- og Firmaidræt. Vi gør jeres arbejdsdag både sjovere og sundere. Vi er en lokal idrætsforening, der hjælper arbejdspladser i Viborg Kommune med skræddersyede aktiviteter og events til fornuftige priser. I arbejdstiden kan vi komme ud til jer og lave aktiviteter som dans, yoga eller træning med vores kollegamotionstræner. Skal det være sjovt og socialt, så lad os stå for teambuilding til jeres næste personalearrangement. Vi har kollegakampen, der er en sjov og aktiv dyst, der styrker fællesskabet. Uden for arbejdstiden tilbyder vi paddelturneringer og andre idrætsstævner, deltagelse i motionsløb og tilskridtkampagner. Motion skaber sundere medarbejdere og stærke fællesskaber. Kontakt os og oplev selv forskellen.